Jamaican. Jan Blygden er awesome. Dick Cockers. Ham Thomas, der er den ældre. Jeg tror, eller Rosette. Cheapest word. Det bliver fucking. Thomas, der er den ældre. Artemis. American. Det bliver amerikaner. Og Jeg glæder mig mega meget til at høre Presidential Suite. Så kan jeg jo ikke. Nå. Hvis du synes Nick og Jay og rap med noget musik i baggrunden er fedt, så Taft kommer også i år. Sister Morphin. Vi har en fri tid torsdag kl. 4. Vi er nu. Jeg glæder mig også til at høre. Jeg glæder mig til at høre Fordærv. Det bliver grindcore i 30. Facaden glæder jeg mig til. All the single ladies, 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 all the single ladies. Now put your hands up in the club. We just woke up. I'm doing my own little thing. You decided to live, but now you wanna trip. So now they rather notice me. I'm up on him, he up on me. I'm paying out of your attention. Like 20s, for 3 good years, you can't be mad at me. Jeg glæder mig til Diverting Vibes lørdag klokken 12. Så er vi ved at være færdige, og så er det garanteret været en fed festival. Det glæder jeg mig til at nyde. Jeg glæder mig til det. Det er det musik, jeg glæder mig til. Stilheden. Jeg glæder mig til alle er færdige.